Åh, hvad sker der, dansker? Ja. Prøv at høre. Enhedslisten. Ja. Nu har vi endelig fundet ud af, hvorfor de hedder Enhedslisten. Ja, man. Fordi der var engang en, der hed Slisten. Ja. Enhedslisten. Ja, Slisten. Men prøv at høre, bro. Det er dem, jeg stemmer på. Hvorfor? Fordi Johanne Schmidt Nielsen. Åh, ja, hun er... Svær, hun er dejlig. Ja, hun er mega lækker, man. Hallo, de der, der er kun dejlige damer med i Enhedslisten. Ja. Det er som om, de laver sådan noget Paradise Hotel audition. Ja. Ja. Og så kommer du ind og lige laver en bikini shot, du ved. Ja. Og så må du gerne være med i partiet. Ja. For de er sådan dejlige. Prøv at kigge på de andre partier. De er flækket. Ja, de er flækket, man. Ja, ja. Som om jeg skal kigge på hele Thorning. Ja. Fuldstændig. Ja. Johanne, ring lige til mig. Fuck, ja, vi ses. Også mig.